Hej og velkommen tilbage til kanalen og til en video, hvor vi tager hul på det med at teste dæk. Og lige til at starte med vil jeg gerne sige tusind tak til jer, der ser videoerne, følger med i det og støtter kanalen her. Og lige nu der arbejder jeg rigtig meget på at blive bedre til min billedkvalitet. Jeg synes lyden den er ved at være der nu, så nu begynder jeg at arbejde lidt med, hvad kan jeg egentlig gøre i forhold til billederne og opsætning af det kamera, som jeg bruger. Og indtil videre så har jeg kørt almindelig Full HD. Min tanke er nu, at jeg begynder at eksperimentere lidt og lege med det, der hedder 4K, altså noget højere opløsning, og det er simpelthen for at få lidt bedre billeder. Særligt ud at lave det her B-roll, hvor der bare var rigtig god lys, og det hele det spillede bare rigtig godt. Jamen der gav det bare rigtig god mening at forsøge med det her 4K. Det eneste er med 4K, er, at det fylder væsentligt mere både på telefonen og på computeren, og når computeren skal til at rendere selve filmen, så kræver det altså noget mere at gå op i 4K. Men det er altså begyndt at lege lidt med, og forhåbentlig skulle også give nogle lidt bedre panoreringer, specielt i forhold til at lege lidt med hastigheden af filmen og sådan noget, så skulle det gerne give noget bedre opløsning med det. Så hen over sommeren her skulle det gerne give nogle lidt bedre billeder og billedkvaliteter, farver og sådan ting, jeg leger lidt med i det redigeringsprogram, jeg bruger. Ja. Nå, tilbage til dæktest. Og i sig selv, så er det jo rigtig svært at lave sådan en filmvideo her omkring dæktest. Jeg har gået og tænkt over det længe, at det her er noget, jeg skal starte ud med. Jeg synes, det er rigtig svært at finde et format eller et setup, der gør, jeg synes faktisk, at det giver rigtig god mening. Og det, der er svært, det er jo, at der er simpelthen så mange faktorer, både personlige faktorer og faktorerne for bilen og så mange andre ting. Hvordan fælden og skummet indeni eller antifoam egentlig er bygget op, som også har indvirkning på, hvor godt det her dæk det egentlig performer. Derudover så kan jeg ikke have råd til at købe alle dækken selv, så derfor så låner jeg også nogle dæk. Så som I kan se det, jeg har oppe i baggrunden her, jamen det er egentlig dæk, som jeg har lånt, og så har jeg min egen dæk herovre. Og min egen dæk, dem har jeg indsat op på samme måde alle sammen. De er fuldstændig ens indvendigt og stort set med fælge, men det med låner, synes jeg egentlig er... Dem skiller jeg ikke af og laver som dem, jeg egentlig gerne har min egen. Og hvis man kigger på den, jeg har deroppe, jamen så er det egentlig en 2,2-fæld på et 1,9-dæk, og det giver nogle andre gode fordele, når man kører med det. Så derfor så vil det ikke være sådan en direkte sammenlignelig test, hvor vi egentlig kan lave en 1, 2, 3, 4, 5, lidt som nogle af de andre gør på internettet her. Vi kan blandt andet Educate og RCTNT gør. Men jeg tænker egentlig, at jeg stadigvæk vil lave en gradueringssystem, men måske mere i forhold til, at jeg vil egentlig sætte dem op i, at jamen egentlig så kan dækket simpelthen være så ringe, at jeg egentlig synes, det er dårligt. Det kan være dæk, som egentlig finder, det er egentlig okay. Så har vi nogle dæk, der går ind under kategorien, der hedder et godt dæk. Altså et godt dæk, der fungerer fint. Og så har jeg lavet sådan en enkelt kategori, som jeg egentlig kalder super. Og det er dem dæk, som jeg egentlig synes bare, de klarer sig bare super, super godt. Altså de har rigtig mange gode egenskaber med sig. Og det er sådan egentlig den måde, jeg tænker, jeg vil graduere det på. Jeg har lavet lidt film her i weekenden også, i forhold til at prøve at se, hvad forskellen er på dækkene. Og hvordan kan vi egentlig holde dem op mod hinanden? Det er også sådan lidt udfordret på. Så min tanke er egentlig, at som jeg også vil kunne se på en video, der er på senere her, at jeg egentlig vil bruge det, der hedder et referencedæk. Og min udgangspunkt er egentlig, at jeg tænker, jeg vil bruge Hyraxen her som referencedækket. Altså, det er det her dæk, som jeg hele tiden tester. Det er dæk op imod, som jeg egentlig gerne vil vise. Og det er simpelthen fordi, at de steder, jeg kommer til at køre, jamen det er ude i naturen og på nogle underlag, som vi typisk vil kende. Og så derfor så vil det være Hyraxen typisk at teste op imod. Grunden til, at jeg egentlig tænker, at det skal være det her ProLine Hyrax dæk, der egentlig skal være en referencedæk, er nok mest ud fra, at det er et almen godt kendt dæk. De fleste ved, hvad det er for et dæk, og hvor godt det performer, og de fleste har sådan så også prøvet at køre med det her Hyrax dæk. Derudover så synes jeg egentlig også, at det er et dæk, som bare fungerer rigtig godt. Det er ikke umiddelbart det dæk, jeg synes er det bedste dæk, jeg kan bruge, men det er et dæk, som jeg tænker, jamen... Det er egentlig ret forudsigeligt. Jeg ved, hvor godt det fungerer. Det gør de fleste af os, hvor godt det fungerer. Så jeg tænker egentlig, at det her, det bliver referencedækket. Så godt nok vil jeg køre de samme steder. Og jeg har fundet i hvert fald de to første steder, jeg tænker, vi skal prøve. Og hver gang jeg kører de steder, jamen, så vil det blive kørt en gennemgang med Hyrax-dækket her.
og så er der blevet kørt gennemgang med det dæk, jeg prøver op imod det her Hyrax dæk. Og som I kan se på det film, jeg er på her, jamen så det dæk, jeg kan man sige, prøvede lidt og lege lidt med at se, hvor godt det fungerer op mod Hyraxen. Nu er det ikke mig, der kørte med Hyraxen på de videoer her. Det var en, der var med en bil, der var meget sammenlignelig med den, jeg kørte med. Kørte på Hyrax-dækkene, og så kørte jeg på de her, som egentlig er de dæk, der følger med ens Element-bil. Det er de her General grabber dæk, som egentlig er et meget fornuftigt dæk. Og som I kan se på filmen her lidt senere, så vil I nok også se, hvad forskellen egentlig er på det her dæk, og det vil jeg ikke lige komme ind på lige nu. Men det er typisk, hvad det var, den måde selve testen at køre på, altså referencedækket kører der, og så kører vi med det dæk op imod det, og så vil det blive vurderet op mod hinanden, og sådan i forhold til, om det er et godt dæk eller et dårligt dæk, er vi helt oppe ved at sige, at jamen, vi er oppe i noget, der hedder et super godt dæk. Og det kan man sige, det er egentlig bare, i hvert fald med det her, så er det jo egentlig bare min personlige mening om det her dæk, og det er ikke sikkert, at det er super godt for jer, men i hvert fald for mig er det godt, og jeg prøver ligesom at vise det i de her film, og de her videoer laver, hvorfor jeg egentlig synes, at et dæk egentlig er godt, eller er super godt, eller hvorfor er det egentlig, jeg synes, det her dæk, det er faktisk et dårligt dæk. Og når det så er sagt, så er der også nogle ting, jeg tænker, vi er nødt til at vende sådan i forhold til, hvad er det egentlig. Men sådan lige til udgangspunkt i, at det første, vi lige kan snakke lidt om, det er det her med, det her, det er typisk RTR-dæk, og det her dæk og fælge, det er et, jeg selv har lavet og sat sammen. Ja, og hvad er så forskellen på dem her? Typisk sådan et dæk her, der følger med, når man køber en ny bil, en RTR. Nu kan du se, det her, det er en Canyon Trail fra Traxxas, en 1,9'er. Jamen, det er typisk, at de er, som I kan se, de er lige på. Det vil sige, de kan ikke skiftes, de her dæk. Man kan ikke skifte foam i, man kan ikke skille dem af for at gøre dem rene. Og lige nok det der med at gøre dem rene, i hvert fald meget relevant i forhold til, som I kan høre det her. Det er et ventileret dæk, og som man kan se, så er der faktisk hul derinde, som gør det ventileret. Og der kan være mange gode fordele ved det, at det er et ventileret dæk. Det ene af dem, det er, at det har nemmere ved at kan give sig et ventileret dæk, for det simpelthen kan lukke luften ud. Det, som kan være udfordring, eller det, der kan være deres største problem, det er, når man har den der ventileringshul ind, jamen så har det også en tendens til at trække skidt og vand med ind. Over tid, så ødelægger det også dækket, men hvis man er ude og køre rigtig længe, og trækker rigtig meget vand ind, jamen så bliver dækket også bare ekstra tungt, og jeg synes, det begynder at føre sig mærkeligt. Så for mit vedkommende, så er jeg faktisk ikke super tilhænger af det ventilerede dæk, men jeg ved faktisk, der er mange, der synes, det er fedt at køre med ventileret dæk. Nogle synes faktisk, det er så godt at køre med ventileret dæk, så når man tager så et dæk her og laver sit eget dæk, og når det så er sat på som det her, men det her, det er en SSD-fælge, jamen så laver de faktisk huller herinde i her i dækket, simpelthen for at gøre det ventileret. Og det er fordi, at så synes de, man får bedre et dæk, der bedre kan give sig, når man kører. Men nu er det her jo så et ekstremt blødt dæk i forvejen, med noget meget blød foam ind i. Jeg synes egentlig, jeg får den artikulation, jeg skal bruge ud af det her, selvom det ikke er ventileret. Og jeg synes, fordelen ved det er, at jeg har fri for at få skidt og vand ind i selve foamen herinde. Men som sagt, det er en præference af, hvad man egentlig foretrækker. Jeg kører typisk med uventileret dæk. Så er der det med jer, der har set på nettet, at man begynder at få det, der hedder antifoam. Altså simpelthen, hvor det her indeni, det ikke er skum, men det er faktisk sådan noget printet blødt plastik. Og så kan man sige, så er man måske ikke så bekymret for det med, at der kommer skidt og vand i det, fordi plastik, det holder selvfølgelig bedre, end det her foamen gør. Men jeg tænker, at det gør noget, hvis der kommer rigtig meget vand i det, for nogle gange så kører vi, og det er rigtig godt, der kan sikkert komme meget vand herinde i. Men så kan det nok give en mærkelig dæk, jeg ved det faktisk ikke. Så mit udgangspunkt med det her, det er egentlig, jeg rigtig gerne kører med uventileret dæk. Det der kan være udfordring med uventileret dæk, og så prøver jeg lige, som jeg kan finde. Nej, lige her. Det her, det er også det er en GMA 1904, som I kan se, den er uventileret. Men I kan se, den er faldet helt sammen her. Og det uventilerede dæk selvfølgelig er meget følsom overfor, det er faktisk temperaturændringer. Så hvis temperaturen ændrer sig meget, jamen så kan trykket herinde i det her dæk faktisk falde rigtig meget, fordi at den bliver varmere og koldere i forhold til den omgivende luft.
Så man kan sige, at den er simpelthen faldet sammen på grund af temperaturen. Så for at få den til at køre normalt igen, så skal jeg faktisk have skilt det her. Jeg sørger for, at der kommer rigtig sæt luft ind. Og samle den igen, så jeg har den rigtige tryk, som den her har. Som en af dens makker. Og der kan man se, den er fin nok. Den er, som den skal være. Ja. Så det er det med de ventilerede dæk. Det er egentlig deres største udfordring. Det her med, at på grund af temperatursvingninger, jamen så har man simpelthen risikoen for, at de kan falde sammen. Så er der godt nok nogen, der køber de her meget, meget små kanyler, som man kender fra sygehuset. Dem kan man faktisk godt stikke ind her og puste luft i og tage ud igen, og så holder dækket faktisk stadigvæk tæt. Det er også en mulighed. Jeg tager bare de løsner dem her hurtigt på luften ind og samler den igen, og så kører det her dæk egentlig fint. Ja, det var sådan lige det omkring det ventilerede og det uventilerede dæk. Og så er det sådan som udgangspunkt, så vil jeg nok ikke bruge så meget tid på de her dæk, som egentlig følger med bilerne. Eller det, som jeg egentlig kalder RTR-dækker, og nogle af dem er faktisk ganske udmærket. Man kan se det her, som vi kommer til at se på filmen her lidt senere, det er faktisk et dæk, der følger med en RTR-bil. Det samme er den her, det her dæk. Det er også et dæk, der følger med en RTR-bil. Og det her, det er faktisk dem, der er i den bedre ende, vil jeg sige. Selve den her Canyon-dæk fra Traxxas er der rigtig mange, der har moddet med, hvis man kigger på YouTube, og man kan se rigtig mange gode film omkring, hvordan man faktisk kan få det her til at performe helt anderledes, men jeg synes, det er lidt træls, når det kommer sådan her, at de sidder limfast. Så synes jeg, det gør nogle ting, som gør, at jeg ikke rigtig kan lave om på dem, kan man sige. Man kan selvfølgelig komme dem i ovnen, eller koge dem, gøre andre ting for at få limen her til at krystallisere og slippe, men det gør jeg ikke så meget i. Jeg tænker, at det her, det er mere nogle film, hvor vi tænker på, jamen, nu har vi kørt med de her RTR-dæk, der følger med bilen, og nogle af dem her, blandt dem her to, de gør det faktisk rigtig hæderligt. De er endda der, hvor jeg vil kalde det, det er faktisk OK dæk at køre med. Og det falder godt nok igennem i nogle punkter, det vil vi også kunne se her, i hvert fald med den her på filmen lidt senere. Der er altså nogle steder, hvor der er det her simpelthen godt nok. Og så kan jeg også godt lide at putte lidt vægt i min dæk. Så det er ikke lige det, jeg tager fokus på. Det er mere, du ved, når man tænker, nu man kørt med den her RTR-bil, nu vil jeg gerne prøve at opgradere lidt på dækkene, så gør jeg det. Så RTR-dækkene vil nok ikke komme til at fylde super meget af det her med dæktest. Det vil være et senere opkøbt dæk, som det her, hvor man selv køber dækket, måske putter man foam i. Man køber typisk en beadlock-fælge, og sætter den på. Nu den her i metal. Det her, det er et beadlock-fælge i plastik. Det her, det er faktisk en af min yndlingsfælge, den her beadlock-fælge i plastik. Og sådan lige grunden til, at jeg synes, at den her fælge i plastik, det har bare altid fungeret for mig, det er egentlig, at når jeg har sat nogle dæk på den her, jeg har brugt rigtig mange dæk på den her fælge faktisk. Den er ved at være noget slidt, som I kan se. Det er den største problem med, når det er plastik i forhold til de her. Det er lidt holdbarheden i plastikken her, men det gode ved lige nøjagtigt, det her, det er sådan en G-made plastik. Beadlock fælge, det er, at den bider bare rigtig godt på de her dæk. På alle dæk. Jeg har aldrig problemer med at samle dæk på dem her. Og lige nøjagtigt fordelen ved G-made plastik beadlock fælge op imod det, man får fra Element. Der man kan se Elementen her, det er sådan noget plastik. G-maden, der sidder det med møtrikker. Og de er faktisk sindssygt holdt, jeg aldrig har oplevet, at jeg har strippet en møtrik. Men man kan altid bare skifte møtrik, hvis man kommer til at... Hvis de simpelthen bliver for slidt af dem, så skifter du bare møtrikken i den, og så kan du køre videre. Så det er faktisk en... Det er en af mine yndlingsfælde. Den bruger jeg rigtig meget, det her plastikfælde. Men ellers er det typisk sådan et dæk her, der er købt ind. Det her, det er en Pitbull. Ja, som er så de. Der er også lidt vægt i dem her, for at få dem til at fungere lidt bedre. Ja. Det er typisk dem, som jeg vil teste og prøve op mod mit Hyrax dæk. Så det vil jeg nok den kategori, hvor jeg vil kalde et dårligt dæk, vil nok ikke få så mange i, for jeg tænker egentlig, jeg vil gå langt udenom den til at starte med, inden vi overhovedet kommer i gang med at teste. Men det her er nok en af dem, som jo vil tænke, det vil nok, i hvert fald hvis jeg havde, nu har jeg kun den ene her, jeg bruger som et reservedels ting til min bil, vil simpelthen nok falde ind, når det hedder et direkte dårligt dæk.
sådan plastik her, det er simpelthen, det er for hårdt, det er uformgiveligt. Man kan se, når man trykker på det her, det er bare helt lækkert, der nærmest giver sig det. Det er ikke, i nogen sammenhæng, så giver det mening at have den her lille diameter, diameter på hver 105-6 stykker. Jeg synes bare ikke, det fungerer super godt, det her dæk. Det er næsten lige meget, hvad vi gør, jeg gør ved det, synes jeg, så vil det ikke fungere. Så det ryger under et dårligt dæk. Så det vil vi nok ikke have så mange med af. Det er også et dæk, der følger med en RTR. Og måske en kuriositet, der, det her det er G-Mate 1901. Og en af mine favorit yndlingsdæk, som jeg synes bare, det fungerer altid. Det fungerer stort set på alle biler i alle sammenhæng. Et godt, generelt godt dæk. Det er faktisk G-Mate 1904. Det fungerer bare super godt i alting. Så det er lidt sjovt, de laver et sæt dæk her, og jeg synes, det er noget af det værste, jeg har kørt med, og det her det er noget af det bedste, jeg har kørt med. Ja. Og så lige under det, vi vil kalde et OK-dæk, jamen det kunne være sådan et dæk her, eller så et dæk her fra Canyon. Det er typisk, det jeg synes. Det er OK, fint dæk, og det kan man komme rigtig langt med. Hvis vi skal over det, vi kan tænke, at det er faktisk et godt dæk, jamen så er Louise, dem jeg, der kender Louise, et godt bud, både fordi de er, hvad skal man sige, de er til at komme til for penge. Der er nogle ting, der gør, at det her dæk, synes jeg faktisk, falder lidt igennem nogle steder, og det samme gælder en det her, det er meget populært, det her Rowdy dæk. Der er nogle ting, hvor at, det føles slet, og det er blødt dæk, men i nogle sammenhæng, så bliver de her Louise dæk faktisk for bløde. Og det samme gælder egentlig det her Rock Beast her. Det er sådan, det kan også godt blive for blødt og for formgiveligt. Så kan man selvfølgelig lege lidt med foamen inde i andre ting. Det egentlig handler vi over det, jeg synes egentlig kalder et super godt dæk. Men med 1904'en her, det er, at den har lige den rigtige, gummi har lige den rigtige følelse. Plus 1904'en her, så kan man se, jeg har et dæk her, hvor der ikke er noget på. Udover den har lige sådan herude, som gør nogle gange, når man skal op over nogle kanter, så kan det her lige få fat. Og det gode ved den her, i hvert fald i forhold til det, jeg oplever i forhold til min Louise her, det er, at Louise, den har også nogle gode, men de er simpelthen for bløde. Der trapper den typisk tit over, hvor den 1904, den har lidt bedre ved at få fat herude. Altså det er lidt hårdt, det gummi. En af dem ting, som jeg tror, som jeg tit forklarer folk om, det er, når man kigger her ind i 1904, så er den faktisk forstærket i indersiden, altså. Væggene på 1904'erne her er forstærket, så mange gange, når man er i en tight situation, hvor man lige skal dække til at gribe op over noget, jamen, så synes jeg bare, at 1904'erne den griber lidt bedre. Og sådan til generelt kørsel, hvis man kigger her på Hyraxen, som også bare fungerede rigtig godt, jamen, så har vi noget tread, der ligner meget hinanden. Så hvor den her falder lidt igennem nogle gange, synes jeg, der kan den her også godt gøre noget rigtig godt. Ja, så det er jo egentlig det, jeg egentlig vil kalde et super godt dæk. Det er jo sådan lidt om lige kort omkring indgangsvinkler omkring kring de her dæk, som vi kommer til at bruge, og inden jeg sådan lige går over og begynder at snakke lidt om bilen, jeg kommer til at bruge dem på, så kan det være, at vi lige skal vende det her dæk. Og der er sikkert nogen af jer, der har lagt mærke til, når vi kører derude, så er nogen, der kører med nogle fælge på deres dæk, som bare ser voldsomt stor ud, og det kunne typisk være sådan et sæt som det her. Det er det, der hedder en 2,2-fælge, og egentlig lavet til 2,2-dæk, som bare er voldsomt meget større. Men det, som nogen har leget lidt med at finde ud af, når man gør det her, det er, at man tager en 2,2-fælge og sætter på en 1,9-dæk. Det er 1,9-dæk, det her. Det der med det her, det er, at det er et ekstremt blødt dæk, lidt ligesom det her. Det her er også meget, meget blødt, og tit, når man sætter på det her, så har det en tendens til at falde lidt sammen, også selvom det er uventileret. Der ved jeg, at der er nogen, der har haft held med at sætte sådan et 1,9-dæk på, som er rigtig, rigtig blødt, på en 2,2-fælg, og det giver sådan lidt anden hårdhed på dækket. Det er som om, at dæksiderne her, de blev presset ud på en lidt anden måde, som gør, at den bliver mere... Den fungerer bedre her i væggene. Der har et sæt her. Det er et sæt... Pitbull, Rock Beast og Rock Beast, der hedder en XOR. Det er spændt på at prøve det her. Det er sådan lidt uden for nummerdæk, og der er også nogle af konkurrencerne, der er det faktisk ikke tilladt at køre med 2,2-fælg på et 1,9-dæk. Så er jeg spændt på, hvordan den her performer. Det er sådan lidt et specielt dæk, som jeg er sikker på kommer til at gøre det rigtig, rigtig godt. Så er der selve
bilen, jeg kommer til at lave de her dæktest på. Der tænker jeg, det skal være den samme bil. Og som vi har set på mange af mine sidste videoer, har jeg brugt rigtig meget tid på den her år. Lavet rigtig meget med den. Lavet specielt alle mine motortest, det er lavet på den her. Noget til stedet, hvor jeg synes egentlig, den sidder lige, hvor den skal. Men min Outrunner, det kører rigtig godt. Jeg har givet den lidt ned med 9-tands pinion på. Så har den lige den rigtige dragbrake, og det fungerer bare. Så den er jeg rigtig glad for. Men det blev ikke den, jeg kommer til at lave dæktest på. Det blev den her år. Den, som jeg kalder min competition bil. Og en af, jeg synes, de vigtigste grunde til den blev den, jeg kommer til at lave filmen på, det er blandt andet, at dækkene de simpelthen stikker uden for skærmkanten på den her bil. Så det bliver nemmere at se, hvordan dækkene egentlig performer, når vi kører med det. Derudover så tænker jeg også, at den her bil har bedre forhold til at få det bedste ud af dækket kontra den her over. Der er nogle steder, den kan simpelthen bare vælte og dreje rundt, og der er det egentlig ikke dækket skyld, der er det mere, fordi den her den ikke kan holde sidehillingen eller køre opad. Der har den her meget bedre forhold. Den er heller ikke helt så udfordret med, hvis jeg har dækgaloner, som ikke er vægtet. Som I kan se, der er en hel del brass på den her bil. Jeg har både noget, der hedder sprung weight, altså noget vægt, man har puttet på, som ligger over støddæmperne. Det der udfordring med sprung vægt, det er selvfølgelig alt afhængig af, hvordan affjedringen det fungerer, jamen så vil det her vægt egentlig kunne forrykke sig. Men jeg har faktisk også en helt lille, der hedder unsprung weight, altså vægt, der ligger nede i drivlinjen, som ikke rykker sig under kørslen. Så der har jeg også en del brass både her på min covers, både foran, jeg har det også om bag til. Jeg har noget brass i selve knucklesen her, der sidder brass herinde. Der er en hel del på ekstra vægt til at holde det her nede, langt nede. Derudover så har jeg minimeret al vægt herover, altså over halvdelen af bilen, så den kommer til at stå godt. Jeg har en super fin Tekin motor i på 3100 kV. Den kører med en Mamba Monster, Monster X ESC. Jeg har lige, som I kan se, skiftet styreservo i den til en styreservo. Så som udgangspunkt, alt afhængig af, hvad for dæk jeg putter på, jamen så performer den. Han skulle gerne performe, så vi kan få det mest muligt ud af det dæk, vi kigger på, når vi prøver dem af. Og når alt det er sagt, så er det video, jeg har lavet her i weekenden, hvor vi havde sådan en lille forkommando på og test to steder, og der er faktisk to af stederne derude, jeg er helt sikker på. Jeg tænker, vi kommer til at bruge de her dæktest, som vi vil kunne se på filmen her bagefter. Og så har jeg også et par andre steder i tankerne, jeg gerne vil have. Og så er jeg egentlig stadigvæk på jagt efter, jeg tænkte, jeg skulle lave sådan en Wall of Doom, Wall of Death herhjemme. De forhandlinger, de pågår stadigvæk. Alternativt, så er jeg lidt på jagt efter en cykeltunnel under en vej, som egentlig er lavet af et betonrør. Den tænker jeg faktisk egentlig kunne gøre det fint i forhold til at se, hvor godt vil det her dæk kunne kravle op af siderne af et betonrør, som bliver stejlere og stejlere. Det vil sagtens kunne bruges til at lave de test med. Og så synes jeg egentlig, når jeg lige kigger på de videoer her bagefter, så har jeg både noget, jeg har noget blødt sand, jeg har noget hårdt, sådan noget sandet jord, der er noget skov, og der er nogle rødder, og så kommer vi til at køre på noget beton, altså den her betonvæg. Så synes jeg egentlig, vi kommer rigtig langt omkring med de her dæk, i forhold til at se, hvordan performer de egentlig på de her fire. Det er i hvert fald typisk de fire forskellige ting, som jeg kører på herhjemme. Ja, så det blev en udgangspunkt for de her dæktest. Jeg har fået rigtig mange gode indspark omkring, hvordan folk tænker, vi kunne lave det her dæktest, men det her til er noget, synes jeg, og det er egentlig det, jeg egentlig vil også vil kunne løfte, som sagt, så det er også noget, jeg laver i min fritid, og jeg bruger rigtig meget tid på det. Og sådan en dag som i dag, hvor jeg både færdigredigerer en film og laver en ny film og bruger noget gammelt materiale til en anden film for at gøre klar til at færdigredigere en tredje film, jamen det er faktisk et helt dagprojekt at få det sat sammen. Så det er egentlig også for at lave et setup, som egentlig også kan fungere for mig, uden det bruger alt for meget tid på det. Så som I hører, så er der jo rigtig mange personlige præferencer, man kan tage højde for, når man tester sådan nogle dæk her. Så jeg tager udgangspunkt i dem ting, som jeg egentlig synes er vigtige, og så prøver jeg at vise det så godt som muligt, hvorfor jeg synes måske et dæk performer bedre end det andet. Men nu synes jeg, at vi skal se lidt video, hvor ude at køre med de her dæk op mod Hyraxen. Og lige som en kort info omkring det, så synes jeg i hvert fald, og det kan I måske selv se, når man kører det ud, så er det meget tydeligt at se, at der er flere gange, hvor den her
den bare får lidt udfordring, og når underlaget bliver udfordringer, så kører den her bare som om der var ingenting, altså Hyraxen. Men hvis der er traction nok, og at dækket egentlig kan få lov til at fungere, som det gerne vil, jamen så kan den her også godt. Den kan også performe rigtig godt. Men det er bare, når underlaget bliver en lille smule udfordrende, så er Hyraxen bare længere foran og fungerer bedre end den her for Element af. Lad os se videoen, og så tager vi en afslutning bagefter. Thank you.
Ja, det var så det for den her gang. Og jeg håber, I fik noget ud af at se videoen også ude at køre. Og som I kan se billederne, så er der i hvert fald lige et par steder der, som jeg tænker, at det er i hvert fald helt sikkert steder, vi skal have med i vores dæktest, for lige at se, hvor godt håndterer det egentlig det her med blandt andet rødderne, og med sandet, og med den hårde underlag, og sådan i den dur. Så jeg glæder mig til her over de næste måneder hen over sommeren, at få lavet nogle test med alle de her typer dæk. Og her kan jeg lige nævne blandt andet crawler-dækket, som er kendt af rigtig mange Baja-dækket, som også er kendt af rigtig mange Pitbull-dæk, Hyrax-dæk, Louis Champ, Louis Rowdy, G-Mate 1904, skal ud og prøve noget, og hvad jeg ellers kan finde. Jeg har også en par marker, der har meldt med blandt SL Rupture-dæk fra J Concept, som skulle være helt vildt særlig gode, og jeg har set dem i action på en bane med hård underlag, der performer de bare helt vildt. Der er også nogle nyere dæk fra andre mærker, som jeg tænker, vi skal have med. Så lad os se, hvad sommeren bringer. Jeg glæder mig til at komme ud og lave nogle videoer, som I kan se. Jeg vil sige tak for den her gang. Husk at subscribe. Husk at kigge ind på Facebook-siden, hvor jeg også hele tiden lægger lidt billeder op af, hvad der sker. Og så glæder jeg mig til at lave noget mere video til jer.